Okay, hey yo, Harperhackeren her. Nogle af jer har vel nok set nogle af mine videoer. Jeg har den lige på Peaceful, mens jeg bygger. Nu vil jeg så vise jer. Spørgsmålet er, kan man gå i brusebad på Minecraft? Svaret er, ja, det kan man godt. Jeg skal lige have lavet det rigtigt, og så skal det nok om til at gå ordentligt. Jeg bruger lige mit flymod. Og bare roligt, det er ikke den eneste mod jeg har. Jeg skal bruge en... Jeg tror det er en sticky piston jeg skal bruge. Noget vand. Og så skal jeg lige grave mig lidt ned. Det kommer til at gå længere ned. Hovsa. Det var det forkerte sted jeg gravede, så jeg skal lige op igen. Ja, jeg har X-ray. En god gammel klassiker. Hov, det var vist den forkerte, jeg kom til at tage. Undskyld. Det var min fejl. Ja, det ved jeg godt. Vi skal bruge sådan en her. Den skal bare være her. Helt perfekt. Nu kommer hullet nok til at blive her alligevel. Og jeg bliver nok godt lige nødt til at lave sådan et rum herude. Og hvis nogen spørger, så er sangen Always and Forever. Og den er lavet af DJ Splash. Så har vi fået lavet et brusebad. Man kan også gøre det i lava. Det er så bare lidt farligere, for det kan du meget nemmere dø af. Og så kan man gå i bad. Det her var det lige min pistonport, som jeg har bygget udelukkende af pistons. Nogle sticky pistons, eller som jeg kalder dem, slimy pistons. Så har jeg min håndtag her. Der er det. Og det her er min bog. Og nu vil jeg faktisk lave et lavaspringvand. Ja, det kan jeg godt dø af. Men jeg er heldigvis ikke så langt væk fra, hvor jeg rigtig... ja, det er jeg bor. Ja, jeg synes, jeg vil bygge det ud af bedrocks. Så jeg vil prøve. Og det her skal I vide. Det er første gang, jeg arbejder med bedrock. Eller, det er ikke første gang, jeg arbejder med bedrock. Men det er første gang, jeg laver et springvand med både lava og bedrock. Og jeg må hellere lige lave mig noget kant her rundt om.
Ja, den eneste kant, den er bare til pynt. Der kommer til at være glas på. Den kommer til at bestå udelukkende af glas. Og jeg skal lige... Jeg overvejer lidt lige at bygge et sikkerhedsbassin. Okay, fly mig det. Og nu dør jeg. Det er det, jeg siger. Pas på med at lege med ilden. For hvis det er lava, du leger med, så spreder det så meget hurtigt ind i din borg. Hvis du har bygget en lige ved siden af, som jeg har. Og der er gået ild i mine træer, hvor er det flot. Jeg tror, jeg vil gøre sådan, at man kan stå på den. Okay, jeg ved ikke helt, hvorfor lavaen der ikke stopper. Og det er lidt underligt, og bedrock kan du faktisk ikke bygge med uden at lave en fejl. Nå, men jeg tager lige hurtigt noget stone. Så skal man bare flyve opad, når det er, du har lava i sig. Op. Og så skal du bare lade dig falde, og det kan du også miste liv af, så... Nå, men det var alt det fra DJ, eller skulle jeg sige, Harbohackeren. Hej hej.